stå der bare en check. Ej, hvor er sjovt, det skal. Det er meget. Så stille der. Jeg får den her over. Tales mindre med ham. Det gør man jo. Det gør man. Lægger vi det bedre ude på græsset. Og I godt finde skibene i bjerget der? Jamen, jeg stiller den på bordet. Der går den måske op i taget. Den drejer. Jamen til at starte med, der Skal lige fart på, ikke? Jamen det kan man ikke her, fordi så... Og der er ikke nok strøm på. Nå, der er det nok først. Hvor længe kan jeg flyve så på? I dag tager han der fødselsdag. Det var altså ikke en rigtig start. Vent nu lige lidt. Jo. Så kan vi finde den. Jo. I er gode, hva'? Nej, skal du ikke. Du er musikal. Spil lige tonen. Okay, er det så ikke til fødselsdagen, kan vi da? Nej, den der god. Sådan har fødselsdager. Og hør nu her, hvordan vi alle fløjte vil. Og hør nu her, hvordan vi fløjte vil. Elektronisk. Og så var det sidste. Thijs, han har fødselsdag, og det har han jo her i dag. Thijs, han har fødselsdag, og det har han jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle spiller. Og høre nu her, Hvordan vi spiller vil. Tillykke! Tillykke! Nu!